Velkommen til KU's virtuelle skole. Jeg bliver simpelthen nødt til at komme lidt tættere på. Prøv lige at komme herned. Nej, det var bedre. Nej, det var det faktisk ikke. Helt ærligt. Du skal ikke sidde i sengen og se det her. Og få sådan noget ordentligt tøj på. Vi tager lige en time-out, og så vender vi tilbage, når du er klar til at modtage undervisning. Godt! Nå, er I så klar? Godt. I dag skal vi snakke om eksamensforberedelse. Vi ved jo ikke, om vi mødes igen før eksamen, så det er vigtigt, at I er forberedt på, hvad der skal ske. Det første, man skal huske, er, at man skal analysere tekster i engelsk. Tekster, det er sådan nogle her, men jeres bliver nok en lille smule kortere. For at kunne analysere teksten, så er det vigtigt, at man bruger det rigtige stykke værktøj. Man skal først finde ud af, om teksten er en fiktionstekst eller en non-fiktionstekst. Og så skal man vælge det værktøj, der passer til. Alle bruger værktøjer. Her er for eksempel nogle værktøjer, som håndværkeren bruger. Det kan være, hvis han skal bruge en rørtang til at skrue i nogle rør. En skruetrækker. Eller, hvad ved det er. På samme måde har læreren også sine værktøjer. Men dem skal vi ikke snakke om nu. Nu skal vi snakke om de værktøjer, I har til at analysere teksten. Det er nemlig tekstanalyse. Og der findes mange former for tekstanalyse, men for at bruge den rigtige form for analyse, skal I som sagt finde ud af, om det er en fiktionstekst, så skal I bruge fiktionsanalyse, eller non-fiktionstekst, så skal I bruge non-fiktionsanalyse. Sværere er det ikke. På Lexio har jeg uploadet nogle analyseark, hvor man kan se nærmere, hvad de forskellige former for analyse indeholder. I fiktionsanalyse har man for eksempel ting som themes og message og characters, man kigger på, mens man i non-fiktionsanalyse kigger mere på sådan noget som language, argumentation, modes of persuasion og sådan nogle ting. Godt, nu har vi altså vores tekst, vi har vores værktøj, og vi er nu klar til at gå i gang med eksamen. Men for at se, hvordan det foregår, så går vi i KU's kælder. Er I klar? Så går vi. Nu er vi kommet til biblioteket, og her skal vi ind, fordi det første, der sker til en eksamen, det er, at man skal trække en tekst. Nej, Shakespeares samlede værker. Så galt går det nok ikke. Men I skal trække en tekst, som I hverken har læst eller beskæftiget jer med i undervisningen før. Til gengæld passer den ind i en af de forløb, I har haft, og titlen på det forløb vil være som en overskrift på forsiden. Nu er I klar til at gå ind i forberedelsen. Nu står vi så i forberedelseslokalet, og forberede sig til en engelsk eksamen, det er lidt ligesom at ligge i en stor, mørk kiste. Man er helt alene, men man har sin tekst, som man har trukket, og man har de værktøjer, som man ved, man skal bruge, og så har man samtidig de hjælpemidler, som man bruger i hverdagen. Det kan være ordbøger, både i analog eller i digital form, men det kan også godt være de noter, man har skrevet i timen. Man må gerne bruge sin PC, men man må ikke være på internettet, og man må ikke på nogen måde have kommunikation med omverdenen. Du kommer ikke ud, før du har lavet en disposition. Så her er et eksempel på en elev, der har lavet en fin disposition til eksamen. Det er tydeligvis en fiktionstekst, fordi eleven har valgt at gennemgå temaer og budskab, personkarakteristik,
symbolik, og så har eleven sørme også udvalgt en passage til næranalyse. Det er ganske udmærket, fordi man skal dykke ned i teksten på et ordniveau for at vise, at man kan sit håndværk. Men hov, der mangler noget. Selvom eleven har lavet en meget fin disposition over de analysepunkter, som eleven vil ind på til eksamen, så er der et punkt, der mangler. Det må vi hellere give eleven en hånd med. Eleven mangler nemlig at putte teksten ind i et større perspektiv. Og med større perspektiv menes andre tekster, man har læst inden for det samme emne. Men man må også gerne sammenligne dem med tekster inden for andre emner. Når vi nu lægger det sidste punkt til dispositionen, så er vi klar til at gå i gang med eksamen. Nu går eksamen i gang, og de første 8-10 minutter, dem har du helt for dig selv. Der er ingen, der forstyrrer dig, og du er i fuld kontrol. Du kan sidde lige så stille og fortælle om de ting, du har fundet i teksten. Du følger din disposition, fortæller om de ting, du har fundet, og husker at vise, hvor du har fundet dem i teksten. Ned i teksten, op i karakter. Eksamenens sidste del består af en samtale mellem elev og lærer, og derfor er vi nu kommet til forhørslokalet i KU's kælder. Det er nemlig her, hvor eleven skal udspørges om tekstens detaljer, ting som eleven måske har sprunget lidt let henover eller har misforstået lidt. Men der kan altså også blive spurgt ind til andre dele af pensum. Det kan være inden for det samme emne, men det kan også være inden for andre emner, så man skal være godt forberedt, og der er ingen steder, man kan løbe hen. Når denne del er slut, bliver eleven bedt om at gå udenfor, mens der voteres, og dermed gives en karakter. Når voteringen er slut, får eleven sin karakter. Derfor er vi kommet til vinkælderen, fordi eksamen er en flittig elevs fest. Og det er op til dig at finde ud af, om du er en italiensk Picasso fra 2012, eller en fesen dåse cola fra Fleggaard. Nu har du garanteret en hel masse irriterende spørgsmål. For eksempel, hvorfor har KU en giraf? Og hvorfor står der en kæmpe stor kiste i hans kælder? Den slags spørgsmål venter vi med til en anden gang, men du kan stille spørgsmål omkring eksamen på lektier. Gerne så hele klassen kan læse med.